længste tur, vi er på vej på. 133 km. De 70, nej, 85 af dem, de er fuldstændig flade. Og her i dag, der skal vi lige kravle op i 1000 højdemeter. Så skal vi køre. Nu skal vi faktisk køre 55-60 km op på bjergryggen. Nå? Hold nu kæft, mand. Vi kan hurtigt komme hjem. Ja, det er ikke et problem. Det går bare ned hele vejen. 38 km vi er ude nu. Hvor lang tid har vi kørt efter dit ur? 2 timer og 4. Vil du formentlig kunne komme hjem på under en time? Ja. Det er fuldstændig... Jeg er kraftedeme hjemme ved. Jeg vil hjem. Det er bare løgn. Nu sneer det fandme igen. Det er kun i 1000 meters højde i dag. Det var ikke meningen, det her. Her er kun 2 lag på, og det blæser, og det er 5 grader meget vejr. Er vi hjem? Jeg er lige tilpas lige nu. Det er simpelthen så underligt det her med, at solen er skinner lige her. Lufttemperaturen er godt nok kold, tror jeg. Det føles sådan. Men det er rimelig varmt. Men lige ved så falder der bare snefluk ind imellem. Alt er helt tørt. Men også lige over på den anden side, der ligger der et skisbord sted. Det er totalt underligt. Kan du se lys, siger du? Ja, under træerne. Hvordan ikke komme op af det her? Er du ved at være træt af at cykle op af, Jimmy? Jamen, det er det samme med dig, Helling, hver gang. Jeg skal bare lige herop. Hvad er vi her for? Jeg forstår ikke, hvad du mener. Snevær, for eksempel. Ja. Hvad er sket der på det der? Ja, den er her. Nå, kun 90 hjem, og vi har været afsted 2 timer. Ender vejen, Jimmy! Hvad? Men jeg har sgu på fornemmelsen det der, det var den der lille snipvej op på toppen vi tog. Vi skal ikke skide ned her. Der er der pis! Jimmy!
have bare været helt vildt rart, hvis man bare kunne have kørt den der vej. Ja, det er vi nødt til. Hvad sker der her? Hvordan fanden kommer vi derned og kører? Det er noget hest, det her. Jeg er også træt i mine hænder lige nu. Nej, det her er sgu ikke. Der er ingen autobrems her. De kom sgu igennem! For fuck's sake, Jimmy! Det er sgu da lidt griner. 4 km grus nedkørsel. Teknisk nedkørsel. Nå. Det må jo så være de der 480 meter. Jamen, jeg glemte at starte mit ur igen, tror jeg. Det er faktisk lidt fedt, at vi kører på sådan en vej her. Hvor vi er lige blevet kørt på grusvej. Men det er fordi, den store vej her, den er lukket spærret, det faldt sammen med et eller andet om. Og vi så kørt den anden vej, så vi har sådan en hovedvej her for os selv. Det er simpelthen så solen skinner, og vi er sådan lidt i lag her. Hold da op. Det er rimelig nice, ja. Prøv at se. Vi skal bare køre nedad. Hvad sker der? Der kommer en bil derovre. Det holder ikke. Enten så er det fordi, det er helligdag, eller også så vil de bare ikke sælge noget. Der er bare ingenting, der er åben. Og der er ingen mennesker på gaden. Der er bare... Det er alt for vildt, det her. 42 km hjem. Stiv modvind. Haha. Hvor djævlen. Det er heldigvis helt flad. Jeg har besyttet de første 90. Så vi håber, vi kan komme hjem på en anden time. Det vil være godt nok. Og styk vej hjem. 10-12 km endnu, tror jeg. Men så har vi altså også sat i sadlen i 7 timer i streg. God dag på kontoret. Jeg troede seriøst, at den dag, den skulle få ind der. De der sidste små 50 km hjem i modvind. Og seriøst,
50 km direkte modvind. Det er sådan en kløfte. Jeg ville hellere have kørt bakkekørsel igen der. Ej, det var mentalt hårdt. Fem dages træning uden kort, Jimmy. Hvordan gik det? Okay. Så er vi sgu på vej hjem af. Klokken er 7-8 stykker om aftenen. Nu vi vil hjem. Så vi kører bare på skift hjem. Vi har lige fået et par timer på øje der. Så nu kører vi. Farvel, Italia.